Genialt. Ja, hvad sker? Jeg var helt vildt ondt i hovedet. Jeg kunne huske, at jeg så blå blink, og der var en, der slog mig i hovedet med en stav. Jeg kan huske nogle skyder sådan. Hvad er det? Kun adgang for vagter. What? Hvor vi er i fængsel, eller? Hvem er det? Hej. Ved du, hvor vi er? Jeg er DPD person. Nå, okay. Men ja, vi ses. Er det ikke, prøv lige vent, er det ikke her Mikkel sad i fængsel? Jo, Mikkel K.C. Ja. Jo. Jeg tror om at han selv, nej. Det er vist en bande. Nej. Ham der, han er jo lov, det tror jeg. Mikkel, men er han stadigvæk? Det kan godt være. Vi prøver at kontakte ham senere. Kom. Ja. Han har sagt til mig, der er en mine hernede i enden. Jeg tror lige, jeg snupper noget melon. Det ser lækkert ud. Kom. Vi må skynde os. Ja. Løb. Wow, han er farlig. Kom. Hvad er det her? En slags gambling. Det er ligesom at være i casino. What the fuck? Kom. Var det hernede, der lå en mine? Nej, til højre. Hvem er det her? Det er en YouTuber. Et skib. Jeg har også hørt, at Salnik bor her. What? Det var da Mikkels kæreste. Salnik? Ja. Jeg tror, hun er træt. Ja. Nå, men Ben, prøv lige hurtigt at gå. Jeg skal lige tale med hende. Bare lige stille dig derom om hjørnet. Prøv lige. Okay. Hvad skal du? Du skal bare lige stå derom. Ja. Jeg skulle bare lige spørge, om hun havde noget kokain. Ja, nej, kom. Vi går lige hen til mine og kigger. Hvorfor kysser du hende lige? Det gør jeg heller ikke. Jeg siger det til Mille. Her har... Er det mine, det her, Ben? Ja, du her. Jeg har brug for en pik. Ja, men det må vi skaffe senere. Hey. Ej, Ben. Ja. Ej, prøv at kigge, der er en løve. Wow. Oliver. Hej Salmik, så har du set Oliver? Okay. Døde du? Ben, hvor er du? Altså, jeg prøver lige... Hvor må en Ben er? Jeg prøver lige... Jeg hørte nogle slag. Oliver. Au. Og der... hvad er det sket med dit ben? Han slog mig. Kom. Er du okay? Ikke helt. Det var ham gutten, der stod derhen. Kom. Vi tæver ham. Prøv at løbe hernede. Jeg kan ikke løbe så. Jeg ved det. Jeg skal nok klikke ham for dig. Nej, han er i sådan noget safe zone. Prøv at komme her. What? Der står bodyguards. For en mafia. Hvad er det her? What? Der står missionen. Hvad er det her for noget? Jeg har fundet ud af. Jeg ved godt, det er sådan, man skaffer penge. Det er det ondeste. De her alle de slemme gutter hører til. Nej. Vi må skynde os op. Vent! Ikke snak med dem der. Du ved godt, hvad de gør ved dig. Tak. Shit, hvad så, mand? Hvad vil han? Jeg tror ikke, du slår dig. Kom, skynd her. 2 sekunder, jeg kommer med det. Hvad laver du? Ingenting. Hvor er du henne? Ben, ja? Ja. Hvad? Hvorfor har du hvidt pulver i hele hovedet? Hvad snakker du om? Vi havde jo sagt stop.
med det korin. Kommer du her? Hvad fanden er du gang i? Au! Lad være. Du hører det efter, når jeg snakker til dig. Det gider jeg ikke se. Der er celler her. Hold kæft, jeg er ligeglad med de celler. Du skal stoppe med det der. Okay, så. Du skal også være så sur hele tiden. Så du lover det. Hej. Skal vi ikke købe en celle? Lige der. Men Ben, lad os se videre på fængslet næste gang. Jeg tror, jeg vil lægge mig herinde og sove. Du kan sove her ved siden af. Det er jo en anden celle. Det er lige meget. Kom. Bare, jeg sover her bag døren. Okay. Så her. Godnat. Godnat.